Hej og velkommen til del 2 af min nytårsvideo. Nu er vi gået i gang med de her creme brûléer, og det går ikke lige som planlagt, fordi sukkeret klumper lidt. Ja. Så lige om lidt kommer det på bordet for jer, men det var nok lidt for os. Men det klumper lidt, som I kan se. Og de her, de er ikke blevet brændt endnu. Sukker. Nå, jeg vender tilbage, når de er kommet på bordet. Det tager 10 minutter at få dem karamelliseret. Ja. Jeg har ikke brugt det med brunsukker på. Jeg vidste ikke, det var blandet, for det var for sent. Okay. Skulle det bare være rent sukker, eller hvad? Ja, det skal være så rent som muligt, fordi så får man det der tynde lag hen over brunsukker. Det ligger meget tungt på en bager. Jeg ser, den bliver meget bedre. Der sidder de voksne mennesker derinde og hygger sig med lidt at drikke og sådan. Mens jeg står herude i køkkenet, og vi har lige spist de der creme brûlée. Undskyld, jeg skal lige tjekke noget på min mobil, og jeg har stadig min paryk på, og jeg elsker den faktisk virkelig højt. Lige nu går jeg her i en hyggelig gang. Sådan en juleting, og vi har ikke engang fået taget julepynten med endnu, altså. Nu går der galt. Tænder lige noget lys. Julen var lige til påske. Da. Nå. Der er 4 timer. Så. Hvad skal jeg finde på? Jeg tænker at se lidt iPad, eller lidt sådan. Jeg aner det ikke. Og vi fik, hvad sker der der? Og vi fik hindbær til creme brûléen. Og jeg kan høre fyrværkeri nu, og det larmer lidt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Okay, der stopper det. Nå, men jeg har fået gode julegaver. Jeg skal nok lave en video med det. Jeg glemmer det sikkert igen, så ja. Den 31. december i morgen 2016. Velkommen i det nye år. Klokken 12 springer jeg altid ned fra sofaen. Og der er 4 timer til, så jeg håber ikke, jeg keder jer med mit snak. Men jeg vil i hvert fald vende tilbage om 4 timer, men for jer om 1 sekund. Nå, men jeg håber. Wow, det var flot det der. Nå, men jeg håber virkelig, at I kommer til at kunne lide den her. I må meget gerne like min video og abonnere på mig. Men som sagt, jeg vender tilbage lige om lidt. For jer, men om 4 timer for mig, så er det sådan lidt. Nå, ses lige om lidt. Der er lidt tv. Jeg kan ikke så godt se det. Det er ret hvidt. Nu kan I se det. Stop så. Nå, min familie sidder der. Og det var min onkel, der lige drillede mig lidt der. Køkkenet. Bum. Ja. Og en af den der. Der er der mørkt. Det er min fine sko. Vi kan vide en af den der. Det her, det er hoveddøren, og det er min onkels værelse. Og herinde, her er mit værelse, min uge, og har ret rodet, så fordi vi bare er på ferie hos min farmor. Men er I klar? Bum. Og gulvet, der ligger en masse kufferter og tøj og
ledninger og alt sådan noget lort. Så går vi videre, og så kan vi have den her dør, vi gik ud af. Spisebordet. Så går vi ned ad gangen her med fine huse og lys og sådan lidt lamper. Så er det vinder. Men så kan I se. Nå ja, Nisse. Hvis vi går ind ad den her dør, så der er et toilet. Jeg filmer på min iPad. Hej. Nå ja. Herinde er min farmors værelse. Jeg må helst ikke kigge. Nå. Men jeg vender tilbage klokken 12. Flot. Okay, lige om lidt. Holy. Lige om lidt kommer der en til. Lige her. 2 sekunder.